Som studenter med COWI får man uddelegeret rigtig meget ansvar. Jeg har kun været her i 3 måneder, og allerede for 2 uger siden sad jeg med til et møde sammen med en af de større internationale kunder, nemlig Verdensbanken. Her fik jeg lov til at sidde og præsentere nogle af de data findings, som jeg havde fundet igennem de sidste 2 måneder. Jeg valgte at søge stillingen som studentermedhjælper, fordi min passion for at arbejde med den grønne omstilling stemmer fuldstændig overens med, hvad vi i COWI også arbejder med. COWI har enormt store ambitioner for at være med til at hjælpe biodiversitetsudfordringer og være med til at hjælpe til at løse klimakrisen generelt i vores samfund. Hvis du leder efter et rigtig spændende studiejob, så søg en af de mange studentermedhjælperstillinger her i COWI, hvor du kan arbejde sammen med de skarpeste hjerner i hele Danmark.